Men det er længe, mens han vil have det. Og vandet i snart. Det folk så kan frie og Vandstanden stiger. Inden for 25 år, så kommer der et mediegennembrud. Hvornår det kommer, det ved vi ikke, men det kommer. Men det har jo altid ændret sig, alle tingene. Men jeg bruger stille. Stormflod. I 40 dage kom vandfloden over jorden. Vandet steg og løftede arken, så den hævede sig fra jorden. Højere og højere steg vandet over jorden, så alle de høje bjerge under himlen blev skyllet. Alle på landjorden, der havde livsånd i næseborene, døde.